Solbjerg Gård, som er en unik ramme for den pædagogik, som vi rigtig gerne vil lave for vores børn, når de er her. Vi vil rigtig gerne gøre en forskel, en betydningsfuld forskel for dem, mens de er her. Det praktiserer vi ved, at børnene skal opleve og føle sig set, hørt og forstået og taget alvorligt. Blive mødt der, hvor du er og som du er nogle rigtig vigtige kodeord i vores pædagogiske praksis. Det vi mødes om er det fælles tredje, nemlig nogle aktiviteter, hvor at de aktiviteter kan være nogle, de voksne sætter i værk. Det kan også være nogle børnene er medskabende omkring. Og lige præcis det sidste er rigtig vigtigt, at børnene føler sig som medskaber af det her sted, og af de aktiviteter, vi laver sammen. Se mig nu, jeg er født i grå. Farveløs og gået i stå. Til ud af det blå. Jeg kan se dig. Jeg kan se dig. Har du mistet din tiltro? Ladet farverne tilbro. Har du mod på at glemme på Sol, fordi jeg synes, det er sjovt, og det er dejligt at være sammen med mine venner. Og jeg synes, at det er fedt at være her, fordi der er altid noget at lave. Nye aktiviteter eller et eller andet. Vi spiller fodbold. Nej, der er fangleg. Nogle gange så går vi op også op i det der... Computerrum? Nej, det er... Hyggerum? Ja, eller det, hvor der er fjernsyn, så spiller vi også bare nogle gange FIFA. Det bedste ved Sol er, at man kan vælge lige, hvad man har lyst til. Der er en masse aktiviteter, man kan vælge lige, hvad man har lyst til. Vi er udenfor nu, fordi det er dejligt vejr, og hopper på hoppeborg, og kører på banancykler, og kører på skateboard, og løbehjul, og så er vi nogle gange oppe i computer. Og nogle gange i en hal. Og så nogle gange er vi hen og får noget mad, og er med på forældskonkurrencerne. Hvad Sol betyder for mit barn, det er jo et sted, hvor han går over, når han er fri fra skole og møder kammeraterne. Og så benytter han sig nogle af de mange aktiviteter, som der er på Solen. Og det betyder meget for ham at kunne komme herover. Han er rigtig, rigtig glad for at komme herover, og der er en masse aktiviteter, som han godt kan lide, som foregår herover. Det betyder, at jeg faktisk nogle gange skal ringe til ham for at få ham hjem heroverfra. Når jeg tænker tilbage på Sol, så tænker jeg på gode minder. Og jeg tænker på en god tid her, sammen med venner og sammen med voksne, som tager sig af en. Jo, altså jeg tænker helt klart mini-playback. Det var da det største, hvor man skulle stå på den der scene og lade som om man sang en eller anden popsang. Det var da så fedt. Og Sol på en aften, helt klart for mig. Ja, det. Det er ret fedt, det er mega fedt. We don't want
Det, jeg synes, der er noget af det bedste ved sol, og som man tydeligt kan mærke som forældre, det er, at det ikke bare er et værre sted for børnene. Det er også et sted, hvor der er nogle voksne, der virkelig vil børnene og engagerer sig i at lave ting sammen med børnene. Og hvis børnene kommer med den mest vanvittige idé, så er det ikke nødvendigvis altid sådan, at den bliver affejet, fordi den er vild, men også fordi den måske er noget, som børn og voksne kan lave sammen og kan lære af. Og det har jeg oplevet med mine børn, at de har vil lave en kamerakran, eller sy et eller andet vildt, eller lave film på den ene eller anden mærkelige måde, eller lave forestillinger ind i hallen. Og på intet tidspunkt har det været noget, hvor det bare blev affejet som besværligt, eller noget, som ikke rigtig kunne lade sig gøre, men man er gået ind sammen med børnene og tænkt, kunne det måske være en sjov ting? Og så er det blevet et fælles projekt, og det synes jeg har været enormt dejligt at opleve, at børnene og voksne er gået ind og faktisk har haft nogle fælles oplevelser, som måske har været til lige så stor glæde for de voksne. Sol har sådan rigtig mange gode faciliteter og muligheder, men altså noget af det, som jeg synes, der har været rigtig godt, det er de her kompetente voksne, der er hernede, som giver noget andet end de her faglige personer, de møder i skolen. Fordi, som min yngste også sagde, jamen mor, de har bare tid til at høre på os. De har tid til at lytte på os, og de forstår os bare. De bliver ikke sure, ligesom lærerne nogle gange bliver eller noget. Og så, ja, det siger noget om et tillidsforhold, der er mellem børn og voksne hernede, som er noget, jeg har et specielt mærke i og synes er rigtig godt ved sol. Jeg kan huske en speciel ting omkring vores ældste søn, som var begyndt at rode lidt ved nogle kameraer. Desværre ikke hans egen, men nogle af vores andres. Det var vi lidt bekymrede over. Så tog han kameraet med, og monterede, fandt vi så ud af ved at se det derhjemme på skateboard herude foran, og filmede med en kamerakran, de byggede over på værkstedet, som også fik en af naboerne til at være meget bekymret, fordi det kunne filme op i anden sals højde, og der var op omkring deres soveværelse. Men at få lov at udleve en idé om at lave film og lave en kamerakran og montere kameraer på skateboards og få nogen til at filme og lege filminstruktør herude, er jo et helt fantastisk sted. Hvem er du, der stormer ind? Maler rødt i et tynget sind. Så du leger med en farve blind. Tør du se mig? Tør du se mig? Yeah. Har du mistet din tiltro? Ladet farverne tilbro? Har du mod på at glemme? Jeg ved, at min datter synes, at turen med vilde vulkaner, koncertoplevelsen, det var en stor oplevelse. Og det var sjovt, og det var hyggeligt, og det var i hvert fald noget, hun snakkede om i meget lang tid. Da den yngste hun kom hjem og sagde, at hun skulle til Bornholm i går, så sagde storesøster, ej, det er den bedste tur, jeg har været på nogensinde. Så det siger også noget om, at de har været glade for at gå her. Jamen, sol er et rigtigt sted. Det er skævt og finurligt, og mennesker af alle mulige typer. Og, heldigvis er I så langt fra en, så det er børnene jo heller ikke. Jeg synes, det ville være en katastrofe, hvis vi ikke havde sol i det her område. Jeg er psykolog, og jeg har arbejdet med rigtig mange børn og unge, som har haft det svært. Af forskellige årsager. Det har været, kan være problemer i familien, og skilsmisse, alkoholmisbrug og meget mobning. Og noget af det, jeg altid gør, når jeg taler med børn og unge, og også voksne, som har oplevet svære ting, det er at spørge dem altid, om der har været et sted i deres liv, hvor de har haft det godt. Og det gør jeg, fordi det er så utrolig vigtigt at bygge på senere i livet de få steder, der har været, hvor man har oplevet noget, der har betydet noget for en, og noget, der har været vigtigt. Og så har jeg fundet ud af i det arbejde, jeg har lavet, at der faktisk er mange af de børn og unge, som nævner deres fritidsklubber som et af de steder, hvor de har oplevet frihed og oplevet voksne, der har haft forståelse for dem. Og det er faktisk i mit arbejde helt uundværligt, at der er de steder i børns liv, fordi det er det, som man kan bygge på i forhold til en tro for fremtiden og tro på, at man kan få et bedre liv. Og det har også været nogle af de steder, hvor at de børn har fået grundlagt, eller fået grundlagt nogle af deres værdier, men også mødt steder, hvor de har følt sig genkendt i det, der har betydet noget for dem.
at man kan blive lyttet til, at man kan blive troet på, og at verden kan være et rart og faktisk også ofte et sjovt sted at være. Jeg tror nogle gange, at man undervurderer, hvor meget det betyder at have nogle steder, hvor man synes, at det er sjovt, og at det er rart, og at livet kan være let. Så man ikke får en fornemmelse af, at livet bare altid er tungt. Som en ret, synes jeg, sådan en uvurderligt sted for børn og unge at have oplevet det. Og det bygger jeg altså på i mit videre arbejde som terapeut, at jeg kan tale med dem om, hvad de har fået med fra de steder, og hvordan de har lykkes med at holde fast i det i deres liv fremover. Og det giver håb for, at fremtiden kan blive på en anden måde, og at de faktisk kan få skabt sig et liv, de gerne vil have, byggende på de værdier, de så har mødt i høj grad i deres klubliv. Vi ses, August. Det er tak. Kom godt hjem. Tak. Lige måde. Klokken er mange og sol. Gud, står du her nu, Peter? Ja, ja. Du sagde, at jeg måtte bygge min guitar færdig. Nej, det er jo også rigtigt. Men nu lukker sol altså. Nej, solen må aldrig lukke. Stående kendte, og jeg ser det hele tydeligt.